benene til højre, ja, godt. Dybere ned til venstre, dybere på samme bevæg i højre hånd. Ja, ja, sådan, ja, sådan. Så du er midten igen og laver sjenkelben i den anden vej. Ja. Ikke løbe, ikke løbe. Ja, rigtigt. Bagparten for hårdt med. Ja. Ja. Sådan. Sådan. Så godt. Ja. Så er der cirkelvold igen her. Du må ikke løbe til højre. Du må ikke løbe ud til højre. Udvendt i ben. Ja. Sådan. Ja. Så langsiden rydder vi hver sæde for venstre skænk. Ja. Sådan. Godt. Ja, sådan, ja. Godt. Tempo, det er fint. Ja. Nu skal du over igen på venstre skænke. Ja. Nu er du bøjer halsen for meget. Sådan. Sådan. Hun skal træde over. Hun skal træde over. Ja. Ja. Dybere. Ja. Rigtig, ja. Sådan. Går du af midten igen, og så skænkelvigning på højre skænke. Husk at redde lige ind i hjørnet. Ja. Ja, kom bare. Godt. Sådan. Sådan, godt. Så kommer der en værre sæde igen. Og så endelig ikke bøje halsen for meget til højre nu. Og hun skal træde over. Ja. Ja, dybere. Dybere. Ja, rigtig, ja. Godt. Ja. Dybere ned. Ja, rigtig, ja. Og volde igen. Volde igen. Ja. Sådan, ja. Kom bare igen med den bære sæde. Og begynd i hjørnet med at have en rydder lige ind i hjørnet hernede. Bøje for voldsomt. Ja, udvendigt tøjle, arbejde op. Udvendigt. Sådan, ja. Ja, sådan. Sådan, så er det lige. Ja, lige. Og i midten og skænkelvigning igen for venstre skænkel. Ja. Åh, vi kan løbe. Sådan. Sådan, ja, godt. Godt. Sådan, ja. Ja, godt. Sådan, ja. Okay. Så splitter vi en runde. Og trav igen. Overgang igen. Ja, ja. Sådan. Nu bedre. Den er ikke helt sig selv, synes jeg. Nej, den er mærkelig i dag. Og hvad med den sadel? Er den okay?